På dette billede ser vi en forklaring på fotosyntese. Fotosyntesen foregår i plantecellernes kloroplast, også kaldet grønkorn. Ved hjælp af sollys omdannes kuldioxid og vand, som planten optager gennem rødderne, til glukose. Ved denne proces dannes også ilt, som så er et affaldsstof. Planten udskiller også vand. Reaktionen for fotosyntese kan ses på højre side af billedet. Vi kan se, at ved at den optager kuldioxid og vand, så afgiver den altså ilt, vand og glukose. På næste billede ser vi en forklaring på respiration. Ved respiration overføres energien fra glukosen til ATP, som kroppen bruger, når den arbejder. Respirationen foregår i dyrecellernes mitokondrier, men den foregår altså også i planters. Her forbrænder den det optagede glukose ved hjælp af ilt til vand og kuldioxid. Ved denne proces overføres en del af energien fra glukosen til ATP, og resten af energien går til varme. På højre side af billedet ser vi reaktionen. Ved at den optager glukose og ilt, så afgiver den altså vand og kuldioxid. På det sidste billede ser vi en forklaring på carbon- og kulstofs kredsløb. Det bliver opdelt i to: det biologiske og det geokemiske. Det vi ser på dette billede er det biologiske. Det biologiske skyldes de levende organismers fotosyntese og respiration. Der er ligevægt, da den mængde CO2, der frigøres ved respiration, optages igen ved fotosyntese. Vi kan se ved hjælp af disse pile, at planter optager, og dyr og nedbrydere de afgiver